Jeg får nemlig besøg af en musiker, der har været helt nede og ramme bunden på et tidspunkt med en depression, men han har kæmpet sig tilbage til glæden. Hør hvordan i hans nye sang, der netop er udkommet. God aften Danmark, og velkommen til. Et af de interviews, jeg husker allerbedst fra foråret, det var et interview med en mand, der meget ærligt fortalte om sin depression og sin vej ned på bunden, men også om sin kamp for at komme tilbage til livet. Det rørte mig faktisk, og ikke mindst fordi manden stadigvæk var ramt af depression, da han var gæst her i God Aften Danmark for cirka 4 måneder siden. Men han holdt fast i at gennemføre interviewet, selvom han syntes, det var svært. Og det gjorde han, fordi han ville stå frem i håbet om at kunne hjælpe andre mennesker. Og den mand, det var dig, Chief One. Velkommen tilbage hertil. Tak. Og tak, fordi du ville komme endnu en gang. Selv tak, og hvordan, tak fordi jeg måtte komme. Ja. Hvordan har du det i dag? Jeg har det faktisk rigtig godt. Det lyder som sådan en Hollywood-kliché-film, men det er jo klart, at når man gennemlever sådan en ting, så er, der jo ikke lige sådan en skilledag, hvor man siger, så hov, nu er jeg ude af det. Sådan er det jo tit i amerikanske film, så løber man rundt og leger med børn ude på græsplænen. Men jeg vil sige, at jeg er vendt tilbage. Jeg er vendt tilbage til der, hvor jeg har taget kontrol over min sjæl igen. Mm. Og netop som jeg sagde, altså da du var gæst her sidst, der var du havde været igennem en hård depression. Mm. Vi troede egentlig, da vi legnede dig op, at du var helt om på den anden side, som du er i dag. Men det var du ikke, og jeg synes faktisk lige, vi skal se et klip fra da du var gæst her sidst, hvor du fortæller lidt om, hvordan en depression egentlig føles. Ja. Det er jo virkelig en meget underlig ting, fordi det er jo ligesom sådan en halsbetændelse, at du vågner op om morgenen og bare tænker, nu er jeg syg-agtig. Det er faktisk, for mig har det været sådan en lang glidebane. Det er nærmest som om, at jeg sidder og kigger på et fjernsynsprogram hver eneste dag, og langsomt er farverne bare taget ud, og for hver dag, så er der mindre og mindre farver, og lige pludselig så finder du ud af, at du faktisk sidder og ser en eller anden sort-hvid film. Men der er ikke rigtig nogen, der har gjort dig opmærksom på det. Du er der bare, du lige pludselig sidder bare og kigger. Altså, man kan ikke mærke, at du er nervøs her. Altså, du fortæller meget rammende, for måske folk, der har også haft en depression, hvordan det egentlig føles, men du har så fortalt mig efterfølgende, at du var ved at gå fra studiet under det her interview. Hvordan havde du det? Altså, hvorfor? I 1997, da jeg var i velmagtsdagen med Rockers by Choice, så blev jeg ramt af angst og panikangst i et år, som jeg på grund af stress og alle mulige andre ting, og man lærer jo åbenbart aldrig. Den kæmpede jeg mig ud af, og den forsvandt fuldstændig. Den har jeg fuldstændig bukket på, og den kom aldrig nogensinde tilbage. 20 sekunder, et minut før vi går ind i det her interview, der dukker den op. Og jeg bliver fuldstændig, jeg tænker, shit, jeg troede, den var helt væk. Hvordan kunne du mærke det? Jamen lige pludselig kunne jeg mærke, når du snakkede til mig, så blev det helt sløret. Så kunne jeg mærke, der stod faktisk, det lyder helt lidt, tilgiv mig, hvis det lyder syg, men der stod en mand på skuldrene og sagde, at jeg skulle rejse mig, og sagde, at jeg ikke kunne. Og så var der en anden, der sagde, ej, det kan du sgu ikke være bekendt, fordi hvis du gør det, så kommer du aldrig til at fuldføre flere interviews, så det kan du ikke være bekendt over for dig. Sindssyge tanker, så når du går i gang med at stille mig et spørgsmål, der har jeg sådan en kamp med, at jeg enten skal på vej til at gå op, og der er en, der skal blive siddende, og der er en sådan, ej, du kan ikke det her. Du er en fantastisk vært, fordi du finder ud af det, du ser det, og jeg fanger dine øjne og tænker, okay, det er der, jeg skal være. Jeg går direkte ind og fanger dine øjne og fester mig der, fordi jeg kan mærke, at du har fanget, at der er et eller andet, der er helt vildt galt. Og i løbet af interviewet, så får jeg sådan langsomt skubbet den her sindssygt irriterende, mærkelige dæmon, djævel, eller hvad det nu er, væk. Og så vinder jeg tilbage, men jeg må indrømme, jeg kan ikke huske så meget for det interview. Og det er første gang, jeg har været på kamera, hvor jeg faktisk ikke vidste, tænkte over, der var kamera. Det var faktisk kun, jeg valgte virkelig at bare fokusere på det her interview og vores samtale. Så det er nok også det mest ærlige, jeg lavede, fordi jeg netop ikke har tænkt over det. Jeg blev nødt til det. Ikke? Og jeg vil sige, det er ikke kun mig, der er glad for, at du ikke forlod det interview, fordi den reaktion, du fik, jeg tror, at den ærlighed og det, at du kæmpede dig igennem, og de ting, du sagde, det ved jeg i hvert fald, at det har gjort indtryk på en hel masse, fordi det, der sker, når du er færdig med interviewet, det er, at din Facebook altså nærmest eksploderer med folk, der skriver til dig. Hvad er det? Hvordan reagerer de? Hvad skriver de til dig? Ja, det går op for en, at man i hvert fald ikke er alene. Og det er jo den gamle Sebastian-sang, du er ikke alene, du er ikke alene, ikke? Og den føler man. Man føler, altså, jeg blev melankolsk, men det var sådan en positiv blå melankoli, fordi at jeg fik så mange tilkendegivelser fra folk. Nogle meget, meget ægte og nærværende historier, der fik mig nærmest til at sidde en hel dag med tårerne løbende ned. Men det var mere sådan en, hvor jeg tænkte, wow, hvor er der bare mange mennesker derude, der kæmper. Og det må vi sgu aldrig tage for givet, og derfor synes jeg også bare, det er vigtigt, at man bliver ved at snakke om det. Og jeg er bare lykkelig over, at jeg på en eller anden måde bare lige på det der lille kunne måske, for der var mange, der skrev, at de var
de følte, at jeg satte ord på de ting, som på den tilstand, at de også havde oplevet det på ja. Og det er jeg bare lykkelig over at kunne give til andre mennesker. Så et eller andet sted, så har det også givet noget, og det var egentlig det, jeg håbede, sådan, så det ikke bare skulle virke som om, at det bare drejede sig om mig. Fordi mit mål var faktisk netop at gå ud og sige, hvis der var bare en eller to, der kunne bruge det her og min musik til noget, så var jeg glad. Ja. Og det må jeg sige, det skete virkelig. Så og du var jo faktisk inde på det tidspunkt også, fordi du netop havde skrevet... Undskyld. Ja. Jeg vil lige sige til de mennesker derude, der er virkelig håb, og der er virkelig en måde ud af... En vej ud af mørket. Det må man sige, der er ikke noget, du er et eksempel på. Nej. Farven er kommet tilbage. Du, ja, på fjernsynet. Ja. Du havde skrevet dengang en single, der hedder Man skal dø lidt. Og der var jo også mange, der netop hørte den sang. Og der er blandt andet en mand, der skrev til dig vedrørende sin kone, som rørte dig en del. Hvad var hans historie? Jo, men altså nu, det er selvfølgelig meget intimt at snakke om, men det var en mand, der havde siddet med sin kone, som er lidt af depression i mange år, som simpelthen brød sammen i hans arme. Og sagde, det er lige præcis sådan, jeg har det. Endelig er der en, der ligesom forstår mig-agtigt, ikke? Og det rørte ham sindssygt meget, fordi de havde bare siddet og holdt om hinanden og grædt. Mm. Og det er jo virkelig, virkelig rørende. Det må have, ja, og det må have haft en stor betydning for dig også. Mm. Altså måske nærmest terapeutisk, en hjælp for dig. Altså jeg fik en terapi af at snakke med dig og de her folk herinde, og jeg sendte så noget videre. Så et eller andet sted, så var det sådan en stafet i virkeligheden, som var positiv. Hvor er det godt at høre. Mm. Du sagde også på et tidspunkt, kan jeg huske, at din nedtur, altså den her depression, som jo har været hård nok, det må man jo endelig ikke undervurdere. Nej. Men det har været en gave, som du langsomt er ved at pakke op. Hvordan kan en så grim situation være en gave for dig? Jamen det underlige er jo, at det går jo op for mig, i hvert fald for mit vedkommende, at en depression kommer ikke uden en grund. Det er jo, fordi der er nogle ting i ens liv, der ikke fungerer. Så det er en eller anden, måske en højere magts måde på at sige, okay, det her... Det kan ikke blive ved på den her måde, så bliver du simpelthen nødt til at sende noget ned til dig, der gør, at du simpelthen bliver nødt til at tage dig sammen og rydde op. Så et eller andet sted, så finder man sig ud af, at der er en mening med alt. Og lige nu, der ved jeg, at jeg er ved at finde den der kæmpe store velsignelse i at få lov til at starte forfra. Og også bare nyde nuet, fordi det er dybest set det, som jeg hele tiden er vendt tilbage til. Det er det der lille nuet, som det hele drejer sig om. Ikke? Sidde her og kigge ud, og så, du ved, bare tænke... Alting skal nok blive godt. Alting bliver godt. Alting er godt. Du har skrevet en ny sang, der hedder Sommernætter. En øvrigt rigtig god sang, synes jeg. Jeg har siddet og hørt den hele dagen. Ja. Og den har du faktisk skrevet på et tidspunkt, hvor du havde det aller sværest. Og alligevel handler den jo om håb, og at sommernætterne giver dig lyst til at leve videre. Lad os lige prøve at lade seerne høre en lille bid fra din sang. Sommernætter kommer igen. Sommernætter er her igen. Hvorfor nøjes med det halve, når du kan få på øverste hylde? Så gør det for dig selv, før de slår dig helt ihjel. Lad dem falde som et kort hus, alt det pis de har bygget op. Du fader på en sommerdag, når hjertet får nok. Hvordan kunne du skrive en positiv, optimistisk sang faktisk på et tidspunkt, hvor det er rigtig, rigtig svært? Jamen det er jo det der, altså sommernætter for mig er et metafor for, at der er ikke noget, der varer for evigt. Og det gør smerte og depression og sorg heller ikke. Så sommernætter, det er den der følelse, som vi jo alle sammen kender i Danmark, de der 4-5 sommernætter om året, man nu har. Ja. men hvor man virkelig står et sted med dem, man holder af, eller bare står med sig selv og bare tænker den der fantastiske følelse med de lyse sommernætter, der er i Danmark. Det er faktisk metaforet for det, at uanset hvad der sker, så vender man altid tilbage, og man kommer til at opleve de der sommernætter før eller senere. Så det er noget om håb. Og jeg skrev det på et tidspunkt, hvor jeg tænkte, okay, hvor vil jeg godt være om 4 måneder? Hvor vil jeg godt være om 5 måneder? Så det var også en måde på at skrive mig ud af det hul, jeg sad i. I virkeligheden prøve at vende det, eller være med at lægge for meget ost på ostemaden, og være endnu mere trist, men så sige, okay, så bliver jeg nødt til at kæmpe imod det, og skrive mig ud af det. Det synes jeg lykkedes rigtig godt. Det må man sige. Hvad har det givet dig? Altså, den her depression har jo også gjort noget ved din musik, fordi i mange, mange år har du jo egentlig levet af at skrive musik til andre og samarbejde med andre, og nu står du pludselig selv i front, som du jo ikke har gjort siden nærmest Rockers by Choice. Jamen altså, jeg har det som en 16-årig, når jeg hører det der. Altså, husk, jeg har aldrig sunget før. Jeg
mest lavet rapmusik i gamle dage, så har jeg produceret for andre, så jeg faktisk aldrig turde tro på, at jeg kunne synge. Men fordi den her ting tvang mig til at komme ud med mine følelser, og jeg brugte det som en slags terapi, så kom det bare helt automatisk. Men det er også meget angstprovokerende for mig at høre, fordi det er virkelig, wow, altså det bliver nærmest sådan helt generet over det, men samtidig ved jeg også bare, at nu har jeg fundet noget, jeg vil følge ud over det, jeg normalt også laver. Jeg vil stadig producere for andre. Men jeg har aldrig kommet til at lave musik med mig selv, for mig selv, hvis jeg ikke har haft en depression. Mm. Og det er blandt andet en af de ting, jeg siger med de gaver, man pakker op lige. Fordi det går lige pludselig op for mig. Jeg ville aldrig have gjort det her. Jeg ville aldrig have skrevet den her sang, hvis jeg ikke havde ravnet i en depression. Så der er håb. Du taler meget om at leve i nuet. Det er sindssygt vigtigt, men tør du alligevel give et bud på, hvor er du om 4 måneder, måske om 4 år? I næste uge, der skal jeg med mit band til Jylland for at indspille min første soloplade. Og så tager jeg det derfra og prøver bare virkelig bare at tjekke alle de farver, der er udenfor, ikke? Fordi de er kommet igen. Og nyde de der, fordi de er der jo nu, de sommernætter. Mm. Vi ved jo ikke, om de er der i næste uge. Og så kommer vinteren, den bliver også skide hyggelig. Ja. Vi skal tro på det bedste. Jeg vil bare sige tusind tak, Chief One, fordi du kom herind, og fordi du har hjulpet så mange mennesker. Tak for det.